Når jeg ser tilbage på 2022, så har det været et usædvanligt år, for at sige det mildt. Knap havde jeg budt velkommen tilbage på campus efter endnu en corona-lockdown, før en Rusland invaderede Ukraine og startede en krig, som påvirker os alle. Og siden da har det blæst om os med inflation, med energikrise og selvfølgelig også klimaforandringerne, biodiversitetskrisen og alle de andre samfundsudfordringer, som ruller ind som en tordenfront. Ingen af os har oplevet noget lignende. Det er en perfekt storm. Og ja, der er noget at bekymre sig om. Ja, der er mørke skyer og bulderen i de fjerne. Og det påvirker også os på DTU. Vi skal spare. Vi har allerede sat flere tiltag i værk, som jeg kunne læse om på DTU Insight. Og vi tilbyder også en frivillig fratrædelsesordning til alle medarbejdere på DTU. For vi skal spare. Men så det giver mening, og det er en balancegang. Vi skal handle, men ikke overreagere. Så DTU også er et stærkt universitet om 5, om 10, om 50 år. For DTU har en mission at være til gavn for samfundet. Og vi laver teknologi, der gør en forskel. Teknologi for mennesker. Så mens stormen raser, så er mit julebudskab, at der også er håb. For her på DTU går ildsjæle ind ad døren hver dag. Jeg møder enormt dygtige kolleger, som arbejder på at udvikle og implementere løsninger til vores udfordringer. Dygtige kolleger i administrationen, som sørger for, at DTU kan spille med musklerne. For ikke at tale om de engagerede undervisere af vores superdygtige studerende, som går ud og tager fat. Og her kan DTU uddanne flere, både danske og internationale, for der er brug for dem. Ja, der er håb, trods alt. DTU, vi har noget at byde ind med. Vi kan handle, for teknologi giver håb. Rigtig, rigtig god jul alle sammen.